der havde vi nogle åbne tørrelader. Og ja. Der stod vinden og pressede rundt omkring, så det blev tørret fuldstændig ud, ikke? Okay. Så var det klar til at blive afhentet. Ah, okay. Og det er det, der har gjort den her område så verdensberømt. Ja. Nå. No. Og det er de små ovne her. Hvis du ser op i loftet her, alt hvad der sidder heroppe, det er aske. Og dengang man brændte, det er det stadig. Og dengang man brændte stenene her, ikke? Så ja. Der er huller i loftet, og det kan du se der. Ja. Herhen er også alt varmen og dampen, det gik op på et tidspunkt. Det skal ikke, det gjorde det. Nu kan man bruge det til at køle ting af. Ja, det kan man også gøre. Det må ikke være for varmt. Nej, det er rigtigt, ja. Der ser du grundridset over teglværket dengang. Det var jo stort. Det var jo kæmpe et, jo. Det var en af Europas største. Og det er jo så der, hvor banen den kommer ind i billedet, tænker jeg. Ja, det er den nemlig. Det er den gamle teglværksbane, vi bruger i dag. Og hvor står der kører S-tog, det er det, du ser der, ikke? Og hvor står vi så? Er vi så her eller? Nej, ja, det er jo, ungene, de er jo faktisk væk i dag, jo. Jo, men jeg tænker, det er jo her, man vil komme ned med vejen, det er her, vi kommer over. Ja, det er noget i den retning der. Hvad ikke hernede, vi var jo, over, det, hvor det, I stod? Jo, er det er nemlig rigtigt. Ish. Ja. Ja, uden at skal være helt præcist. Og der kan man se, de ungene, man kørte de friske sten ind på der, ikke? Ind i ungene, og så blev det brændt, så blev det kørt ud. Vi har... Ikke laderen tilbage efter. De brændte jo for nogle år siden. Jeg ved ikke, om det var pyroman eller hvad fanden der skete med den, men det gik op i flammer. Ja, det er trist så meget. Ja, og hvis du ser på gulvet, der er der det der, hvad der hedder, tjæresten fra. Der brændte man jo de blev forbudt i dag, at du havde ikke tegl, der reflekterede solskinnen. Der var mange naboer, der var drømmere til. Ja, så også sukkerseret tegl der, ja. Ja, det er forbudt i dag, jo. Ja, der er stadig nogen, der får det. Det ser flot ud, men det er... Det er irritationsmoment fra naboerne. Ja, så husk, at jeg bander. Ja, det er det. Det ser flot ud. Ja. Den bliver ikke lukket sådan lige forløbet. Jeg var nervøs for, at vi kørte ind, og så... Kunne vi ikke komme igen? Når sidste mand går herfra, så bliver der lukket. Så lukker han. Ja. Og så bliver... Smart, at man skal tænde ned i den ende, hvor det er mørkt. Hvad siger du? Det er ikke så smart, at man skal tænde ned i den ende, hvor det er mørkt. Nej, men det er... Ja, det skal ikke begynde at lave for meget ud af det. Nå, men det er nu, når I er, så kan I sgu lige så komme til at se, hvad der er. Ja, lige præcis. Det sidder højt halve sådan op. Nu sker der noget. Der var den. Der er den der. Boser her også, Jacob. Ja, den kan du godt få lov til at kigge på, men vi har opgivet den. Åh, er vi, ja. Og det er en motor til hvad? Ja, det er det. Ja, og hvad bruger man den til? Ved man det? Nej, det ved jeg ikke. Det er bare en motor, der står der. Ja, okay. Man skulle bare af med den, så sætter man den der, ikke? Vi kan se finde ud. Det kan vi godt. Det er mere dig, Vilhelm Jørgensen. Ja, men jeg kender sådan du er kendt i området. Så står der en eller anden mærkelig vogn her med en græslåmaskinemotor på, Jørgen. Ja, den der. Ja. Hvad er det for noget? Det er, den der motor trækker det der så rundt, og så håber de på, at den slår græsset. Mm. Jeg kan godt lide, at jeg håber. Jeg håber. I starten der lagde den jo bare græsstrålene ned. Den slog dem ikke. Ja, okay. Kørte den sådan, så det ikke hurtigt nok? Eller hvad? Noget den sige. Vi laver flere eksperimenter. Ja. Men Nå, det kan jo ikke være i dag. Det kan også være en anden gang, jo. Nej, lige præcis.
Okay. Fanden okay, kan jeg godt se. Nej, han er okay, kan jeg godt se. Yikes. Der var også et rigtig sådan step ned der, tror jeg nok. Han er ikke helt så. Hvor kører de ned? Kommer de rundt, eller?